Hallo alle sammen, og velkommen tilbage til endnu en episode her på kanalen. I dag og resten af den her uge skal vi faktisk til at så småt forhåbentlig i gang i marken igen. Som vi kan se, så er vores folk i gang med at lave sidste hånd på gyldevognen. De er lige ved at efterse bremserne, få dem strammet op og få den gjort klar til at vi skal ud og køre noget gylde. Vores tanker de er ved at være fulde, så vi regner med at starten af næste uge at vi kommer ud og køre igen. Og som vi kan se, eller det ved jeg ikke om vi kan, men så har vi haft sprøjten på, og det er lykkedes os at få sprøjtet lidt med Roundup. Noget af det jeg håber på vi kan komme til at køre gylde på her på i starten af næste uge. Men ja, som landmand der er lige 2 dage der er ens, og det betyder at i dag er vores korntransport gået i stykker, så det er ved at blive lavet. Vi har lige besøgt en elektriker der er i gang med at skifte motor, men det betyder så også samtidig med at grisen de er ved at løbe tør for korn. Så selvom vores siloer de er helt fulde af korn, så har vi ikke korn inde i stallen. Og det betyder, at vi er nødt til at skal op til DLG efter at læse korn. Så vi har nok korn til i morgen til det forhåbentlig kører igen. Så det er bare super irriterende at skal op og købe læs, når siloen de er fulde. Men det hjælper ingenting, når ikke man får ud. Så vi smutter en tur derop og henter læs. Ja, hvis bare man havde sådan en ged med sådan en skovl der på til at flytte korn med, så var det ingen sag. Og det er der, mand. Fem skovfod, og så er der læs. Det er altså noget, der vil nå. Nu er vi faktisk kommet i gang med at læse det helse, som vi snittede i sommers. Som jeg også lavede en video omkring. Og stakken ligger der, og vi har fået den lokale, eller en af de lokale vognmænd til at sætte 2 container ud, så det er bare nemt. Så fylder vi ellers bare dem sådan nogenlunde op. Jeg tør ikke fylde dem alt for hårdt op, fordi så er jeg bange for, at de ikke kan løfte. Fordi det er godt nok lidt tungt. Men ja, som nogle af jer nok har set inde på Instagram, så har vi købt en ny traktor. Det vil sige, vi har byttet en af de andre væk. Og dem der selvfølgelig har fulgt med derinde, de ved udmærket godt, hvad jeg snakker om. Men ellers så kan I se den her senere i videoen. Ja. Vi synes selv, den er rimelig fed i hvert fald. Men ja, som vi snakker om, så er det det her, vi er i gang med at levere. Og der er noget farveforskel på det. Men det er fordi noget af det var mere tørt end det andet, dengang vi snittede det. Og ja, inden det lokale kopoliti det kommer efter en, så
er vi da alle sammen udmærket klar over, det måske ikke er det helt optimale læsredskab, det derovre. Sådan en målgreb og så sådan en gammel frontlæsser, men det er det vi har at gøre med, så det er det vi bruger. Men ja, vi skal læse den stak her i dag, så i morgen. Og så ryddet op herude. Fordi på den her mark, der skal vi faktisk have vores læggekartofler til 25. Dem har jeg så fortalt før, at dem laver vi jo selv. Men de skal faktisk være på den her mark, så derfor skal vi få det her fjernet hurtigt. Fordi det her det er også en af vores tørre marker, så dem kan vi forhåbentlig snart komme til at gøre gylde på. Ja, som nogle af jer nok har set inde på Instagram, så har vi faktisk købt en Holland TM165. Vi har lige fået den synet hjem her, så nu er den kommet i gang med at spule dræn i stedet for Deutschen. Den kan lige lidt mere end den gamle. Og hvis en er glad for det, så er det Morten. Morten han er simpelthen... Han er så stor en Holland, mand. Det er lige før hans underhylder, de er blå. Lad os lige gå ned og snakke med ham. Hvad så, Morten? Ja, den der herude, hva'? Det var 10 kilo, den her. Det er bare kartoffeljord, det her. Det er bare godt. Ja, det var vist ved at være det for i dag. Men inden at vi lige slutter den her video af, så skal I lige prøve at se en spændende ting mere, der står hernede bagved, vi har været ude at hente i dag. En af de ting, vi døjer rigtig meget med her på ejendommen, det er jordknold og lerknold i vores kartofler. Det kan vi ikke have os ud af, fordi vi bor på en egen, hvor der er utroligt højt lerindhold i vores jord. Og derfor har vi været ude og investere. Vi har købt en brugt fræser 4 meter, som kommer ud fra mosen af. Og så er tanken lidt, at vi vil prøve at fræse de områder i marken, hvor der er nogle træls lerpletter. Og så vil vi se, om det bliver bedre. Både om det bliver nemmere at skille af i optageren, så vi ikke får så mange lerknolde med op i kuglen, når vi tager dem op. Og så håber vi, at vi kan undgå, at der skal stå nogle folk på optageren, når vi tager kartofler op. Men ja, det var lidt det, jeg havde for den her video. Og nu starter foråret snart. Vi regner som sagt med at komme til at køre noget gylde ud i næste uge. Og noget gødning. Men nu må vi se, om vejret det tillader det. Det håber vi lidt på. Men ja, endnu en gang tusind tak, fordi I gad at se med. Det er virkelig fedt, at I vil ved med at se med. Selvom nogle gange går der lang tid imellem. Men ja, vi ses.